Du kender sikkert økologi fra supermarkedet, hvor man kan købe en hel masse økologiske produkter. Men hvad betyder økologi? Økologi er sammenhæng mellem levende væsener og de naturforhold, de lever under. Det betyder, at der er en balance mellem natur og produktion, og at den menneskelige produktion ikke ødelægger den naturlige balance. Økologi er ikke kun noget, man køber. Økologi er mere end det. Både i Danmark og i andre lande findes der økologiske samfund, hvor folk bor og lever økologisk. Økosamfundet Dyssekilde er et af dem. Mit hus, det er et halmhus. Og det vil sige, at der er brugt halm til at isolere med. Så der er halm inde i væggene. Det er nogle meget tykke vægge, for det er sådan hele halmballer, der er stablet oven på hinanden. Så er der græs på taget. Fordi at græs, det er, i stedet for at bruge tegl eller tagpap, så er det et materiale, der kan blive til jord igen bagefter. Og gulvet, det er lavet af ler og en blanding af ler og linolie og hestepære, som det giver et rigtig hårdt og godt gulv. Altså det vand, vi bruger i huset, det ryger ned i et rensningsanlæg, som der hører til landsbyen, som landsbyen har bygget, som der er et pilrensningsanlæg, og det vil sige, at det er pil, der gror og renser spildevand. Det ligger lige nede på markerne hernede. Et lukket pilrensningsanlæg, som det der er bag mig her, fungerer på den måde, at man pumper det grå spildevand, som er jo spildevand, hvor der ikke er faste ting i, som toiletpapir og lort, ud i sådan nogle bassiner her, som er lukket med en plastikmembran, som sørger for, at der ikke er noget spildevand, der løber ud i jorden. Så har man lagt jord oven på den og plantet pil, og den her pil, den suger så spildevandet op og danner blade og grene ved hjælp af den energi, der er og de næringsstoffer, der er i spildevandet, og fordamper al vandet op i luften, som så bliver til regn. Og det vil sige, at der ikke er noget afløb fra det her rensningsanlæg. Alt vandet bliver opsuget af pilen, og hvorimod ved normal rensning af spildevand, som man gør ude i kommunerne, der afleder man det rensede spildevand. Det leder man ud i havet ofte, og det er ikke altid, det er fuldstændig rent. Så det vil forurene en lille smule, hvor vi her overhovedet ikke har noget forurening af omgivelserne eller grundvandet på nogen måder fra den her type rensningsanlæg. Økologi betyder bæredygtighed i forhold til alle ressourcer, natur, miljø, dyr og mennesker. I et økosamfund som Dyssekilde er det grundelementerne for samfundet. Men behøver man at bo i et økosamfund for at leve mere økologisk? Og hvad skal der egentlig til for at gøre vores fremtid bæredygtig?